16. maj. Klokken er 4:15. Der må simpelthen være helvede en plads her. Jeg er lige kommet på plads. Cirka et par minutter før officiel solopgang. Og jeg tager min telefon frem og skal til at skrive til den kammerat, at jeg sidder hernede. Så ser jeg, at bukken kommer over på den anden side af åen. Det er så ikke vores jord. Lige kort efter, så hopper den over åen, går tværs over marken, og hernede på cirka 1.500 små 1.500 meter, der får det skud, og den render 30 meter ind i rapsen, og der ligger den nede nu. Her er cirka midt på marken fra åen og hen mod rapsen. Der går den i et langsomt tempo, og lige da den vender siden til, jeg tror jeg har ramt den lidt på bogen, fordi den stod sådan skrå med fronten mod mig, og der ramte den ind, og den ligger lige hernede i rapsen cirka der omkring. Så jeg går ned og se, om den er fin. Puh, jeg ryster lidt her omkring. Jeg tror, den er ramt. Der er spor ned i majsen. Der er ikke meget ind i rapsen. Der er ikke meget svejs. Ja, lige præcis, det er ham her. Kig på. Se. Kuglen er sådan set ramt. Den var vild, men den er gået ud lidt langt dagligt.